Konstantinos. Ja, Konstantinos, det var han, vi hilste på her. Han er fra Cypern, og han synger sang nummer 5 i Grand Prix. Han er en af de populæreste solister på Cypern, faktisk den græske afdeling af øen i hvert fald. Og det er her, vi er med ham nu. Han er travlt, den 19-årige unge mand. For 5 af ugens dage aftjener han nemlig sin værnepligt i militæret på Cypern, og det var kun lige med nød og næppe, han kunne få orlov for at tage her til Oslo. Men det, vi ser nu, det er nogle af de små landsbyer, hans omfangsrige familie beboer. For ham selv var det en triumf at vinde, for han er faktisk sådan lidt af en Grand Prix-fan. Han er god til at sidde og dyste på Grand Prix-quiz-spørgsmål. Og mens vi ser lidt på Norges ekspertise i kommunikation, så forbereder vi os på Konstantinos og sangen, der hedder Mono Yamas, kun for os. Hyperen kom først med i Grand Prix i 1981 og har stadig en vindersang til gode, kan man sige. Og han synger efter en hilsen her fra den kypriotiske præsident. Kalibet i her.